Og bro havde 3 timer til det. Ja, Det var noget langt til nok. haft hele dagen. Ja, det var det, jeg spillede. Jeg overvejede nok Omen lige før. Før. Hvor hele enemy-holdet har bare pre-picket that shit, oh my god. Ja, lad os bare komme i gang så. Okay, gutter. De har requestet Scrim til i morgen også, så vi skal lige på Pearl også. Ja, det her hold har requestet Scrim til i morgen også. Og ellers har vi fået en anden request, der står. Okay, hvis de er pisse irriterende at spille på, så gider jeg ikke spille mod dem i morgen. Nej, det er derfor, jeg ikke har confirmed deres endnu. Og de spiller TH over Astor, gutter, så det bliver sådan ordentligt lort at retake imod. Ordentligt lort at retake imod. Så hvis vi skal have retake, så prøv at få en flank, så vi kan ødelægge deres first plan. Okay, vi har ikke lige modereret vores sidste game, men vi stallede alt for lang tid, det er det. Nej. Ja, vi ventede alt for lang tid med at gå ind. Og vi gik basically aldrig B. Altså. Nej, jeg tror vi havde nogle runder, hvor vi... Lad os ikke lave vores B-rush, B-push. Første runde B-push. Jo. Så vi lige make up for det. Hvor nu B-push er, hvad skal jeg gøre her? Bare gå midt. Køber jeg bare en plads light shield eller en plads skjult? Det er simpelthen til dig. Men i hvert fald bare køb en plads. Det er hvad du føler mest for. Kan du fake Star Cross? Jeg købte personligt, når jeg gør det, så køber jeg bare alt util. Okay, så gutter, jeg smukker her, der, og så stunner jeg B-hårdt. Det går jeg lykker midt på et tidspunkt. Jeg lykker midt på. Vil vi cross-smoke her? Ja. Det er bare det. I hvert fald, det ville være lækkert nok, hvis vi ville finde en vejsvæg. Fighter for... Nå, jeg troede, vi brugte Astor. Eller brugte Q-Cell. Nej, jeg bruger ikke min Astor, jeg En mod den screen. Jeg dasher efter, okay? Ja, gutter. Jeg har ikke noget dash nu. Der er 3 her. Jeg er gået med midt. Kan vi ikke prøve at få en og så rotate? Jo, der er en her. Nej, shot, vi har fået en. Kom tilbage fra midt. Kom tilbage. Miki kommer og hjælper dig. Jeg kommer også med. Jeg hørte dem rotate fra A i hvert fald. Nej, vi skal hjælpe. 30. Jeg løber Twitter med. De reclear B-link, de har lige reclearet B-link. Okay, sygt. Sidder stadig i B-hall. Du behøver ikke komme main, tror jeg. Oh my god, der er vice foran lige her. Så har han den nok fra main. 30 seconds left. Prøv at komme imod A, En på mig. 15 sekunder. Silence. 5 sekunder, Mikkel. Prøv at sprint. Jeg giver dig smoke, du kan plante i. 10 seconds left. Nice. Nice, Mikkel. Jeg er backside. En main. Vice main. Vi kan peek sammen. Jeg er nede. One enemy remaining. Thumbs up. Last player standing. Hallo. Insane. Unlucky. Jeg troede bare, du committede på fighten med Astor der, Mikkel. Jeg vidste ikke, hvad... Jeg sad og hesitated et, jeg ved ikke, hvad jeg svinget. Jeg kiggede ikke på minimum, så jeg ramte 65. Jeg så stød mod ham i 3 sekunder. Okay, kan vi prøve at få Fade Orb af? Var der nogen, der kaldte, at du skulle komme med main? Nej, men jeg så bare jeg havde en egentlig død, sendt Miki afsted for at hjælpe dig, fordi så ville jeg et søge. Ja, men jeg kom ud, og så ser jeg en dø, og så prøver jeg bare at hjælpe. Jeg så en anden var hernede. Gutter. Ja. Du skal over. Okay, jeg kaster bare, så løber jeg nu. Ja, vent lidt, kontakt. Jeg skal nok skyde øje også. I dogger art. Jeg prowler først. Ja, prøv at ja, det gør det hele tiden, Ikke, du tager Orb. Og så skal vi push det her. Er I klar? Det var bare en prowler med et fade, han er art. Er I klar? Jeg skal nu. Ja. Ja. Nej, hvad er et vice fake, jeg fik et art. Jeg kommer, jeg svinger. Du er nok vice fake, 130. Spike down A. Det er for mig.
Spike retrieved. Jeg er spike. Nice og one shot. Last player standing. Det er fint, det. Spike down A. Det er holdt her. Ja, Og der er en outlaw. 100 på Astra. Teleport's ready. Jeg tror, han prøver at chill. Okay. Kigger på min. Okay, gutter, jeg ved ikke lige, mit dashing, han poppede den der foran dem, mens jeg dashede ind, og så stoppede jeg bare helt. Make mistakes. Ja, det er det. Du vil gerne op i luften, tror jeg. De er outlaws, Der kan så Viper, måske du var bare ikke opstream, så dash ned i Ja, ja. knockout. Skal vi se, vi skal køre speedkøre videre der. De prowler, vi kan godt fight for... Jeg er Guardian her, så jeg kan... Ja, vi Miki, kan godt fight Miki, hard. kan du... Nej, Miki ikke stun art, og så Maddie, du dasher... Nej, too late. Vi gør bare en anden runde. Jeg dasher dugout. Med Ja, start med. Judge. Hold ham, midt igen. Flash Fight up. er lidt. Perfekt, vi har... En løber tilbage. Ghost lidt, ghost lidt. Vejsmur. Ja. Jeg baiter den lige. Den er baitet. Bare steps tilbage, og så løber vi tilbage, gutter. Så går vi tilbage. Okay, vi skal løbe Ja, jeg langt. tror en af shops. Dropping spike. Han er et outlaw. Bring them. Vi kan bare løbe tilbage, men. Løb tilbage, men. Ja, det er Jeg skal vist bare lave ikke lyd. Det er slået op derfor. Ja, jeg er nødt til chef herfra, så det gør mig art. Jeg kan pop-flash den, hvis der er. Ja, men jeg vil godt lige... Ikke, hvor er du på vej hen? Ikke, kan du også komme ind med en måske? Det er fordi, jeg vil fake lidt, jo. Ja, så venter vi. Der er en dugout. Der kommer en flash i hånden, så jeg kan ikke Ja. hjælpe. De har lige reclearet art. Jeg ved vi ikke art. Godt kædet, Jan. Vi venter lidt. Vi venter på Iggy, og så når Iggy er, så laver vi en push, okay? Ja, tag midt. Tag med, okay. Kan jeg godt cross her, bro? Ja. Okay, fint. Jeg er klar. Jeg dasher på ham dugout. Der er bare... 30 seconds left. Okay. Scanner. Tag dronen. Obscuring blocking blocking sight. Nej, men... Oh my god. Jeg kunne da, jeg er købt igen. Og jeg er nede. Nice, man. 14 sekunder, vi skal ind. Safe man. 10 seconds left. Okay, Iggy, er du klar til? Ja, 3, 2, 1. Nej, før jeg whiffede. Det var fandme fatalt af mig. Min tower. Ja. Ja, Asper flower. One enemy Nice. remaining. Jeg tæller. Intet useless. Sidste pause. On this side. Da Diego first run, jeg håber. Last player standing. 80. Nice. Okay, Pyha. Sat, du så ingenting, Sat. Der var livs der. The nightmare returns. Vi er lidt alt for langsomme. Vi var ved at ståle tid igen. Nej, vi det venter. var ikke engang problemet. Vi var dårlige til at beslutte os for, at vi ville fight. Vi var dårlige I til skal at virkelig... I skal bare vente på Saps knife hele som der kaster ind i et Det shot. var ikke i nærheden af en mellemsvang. Problemet er bare, Men hvor er det vej spiller? Hvor- Jeg ved ikke, hvor han er. Så, ja. Gutter, hurtigt A-split. Ja, kom her. Vi blev så kalde lidt bedre, om vi ville fight. Jeg kan købe en. Need a drop. Okay, er du klar med til? Nej, men jeg walker bare op. Ja. Okay. Ja, skal jeg scanne? Ja. Where are you? Nice. Okay, vi laver vores del af pushen, så Magic ikke er alene. Nice, god kill. Okay, Der var en close door, gutter. Ingen side. Er der en, der kan blive med art med mig? Der var en close door, ikke close door. Jeg piker dig. Ja, jeg piker mig. Godt. Fordi jeg gider ikke at være i... Jeg skyder den. Tag om net. Eller varmt. Kan ikke Kom ud. De er bare de bliver det. Jeg bad. De er først tilbage. Jeg tager jo bag igen på jer. Ja, bro. Jeg flasher. 4 tæv. One enemy remaining. Nice. Oh my god. Hallo, Dian, når du siger, du piker af mig, bro, så kan du ikke bare gå tilbage og bait mig der. Helt, bro. Den vil have ramt mig. Vores påstand giver ingen mening. Vi er 2 mand, der er safe, og det er ikke sikkert, det er det korrekte, men vi
kalder over ingen af delene. 2 mand, der spiller safe. 2, der spiller her. I øvrigt, så det er vores Astra er et af dem, der er side. Og så spiller de alt for aggressivt længe i forhold til, at vi står 2 main. Vi bliver nødt til at beslutte os for, når vi planter, hvilken version af en Eller faktisk, køb en anden, jeg tager over dem og spiller ult. Det var det, jeg havde tænkt mig. Vi rammer B her, okay? Jeg kaster. Virkelig dårlig smoke, faktisk. Skal Maddie ikke have op her? Han er ikke godt. Jo, jeg har lige købt gun. Ja, gutter, vi skal hurtigt den. Ja, I ser mig til. På, at du ikke extender for meget ud på 110. Så er det sikkert på hårdt. Jeg ulter bagefter, jeg ulter efter. En tower. Fade connector. Theo har en ghost, han har en ghost. Han ulter fast på muren her, okay? Det er chill på vores udvæk. Så gemmer jeg, jeg kaster en fast. Du godt komme flank. Hvem er der 110? Er det Theo? Tæt ud! One enemy remaining. Oh my god. Han dansede mig ud, mand. Ja, fade var også ud. Blindede du fade, der løb ud her? Det var den mega blind i hvert fald. Ja, han var mega blind, du. Ja, bro, det var crazy. Jeg blindede 2. Ja. Okay, kan vi klikke mod Thors. B-link her? Ikke alle Ja. sammen. Kan du kaste fade og over, og så et flash over, så piker jeg her. Skal jeg flash fra midt af? Ja. Ja, vi kan nogle flash herovre fra. Ja. Godt, Ikke med det samme. Ikke med det samme. Jeg spiller den bare late B main, det er fint. De har penge til operator, hvis de vil. Det kunne godt være, at de har sættet helt op til det. Prøv at fyre den. Jeg er blind as fuck, gutter. Spike down mid. Fuck. Jeg kommer ind til jer, jeg kommer... Okay, nummer. De har et flash her. Det kan godt være, at push over en så. Jeg tror, at det er. Der er fjerde til. Jeg smukker den af. Vi skal mod her, eller så skal vi fight dem. Ja, klar. Nej, skal få 70 Theo. Ind mod connector. Ja, Thank. han er bag os, Pulling them in. Var han bag ved A eller bag ved B? Og flower. Bag. Recovering it. Bacon. Hold med. Smukker på 2. 30 seconds left. Last player standing. Insane. Hør, Maddie. Vi har allerede kaldt det, vi vil lave flashen, så vil det... Ja, jeg ved ikke, hvorfor I bare gør det. Får du selv ud om, at du bliver flash der, fordi alt det vi kalder... Faktisk det er lige meget. Men det er som om, at du er foran i hele spillet. 3-3, det er godt. Faktisk det er lige meget bare spille videre. Men hør, vi skal også lige... Det kan godt være, det går lidt hurtigt anyway. Vi skal have en eller anden form for stjerne at hjælpe med et eller andet Miki, når vi laver på flashen. Gør det? Jeg er bare vant til at høre på Mati, eller nogen bare sige, at vi gør en B-push, gør klar til B-push, okay, så gør vi det. Jamen det sagde jeg også, vi presser B-link, det sagde jeg i starten. Jeg hørte bare mange ting. Men B-link og Maddie slå down. Ja. Kan jeg få en fake smoke lige her? Ja, sure. Jeg kigger med, okay? Vi prøver at tage link igen her. Pas på... Jeg flasher den, Matt. Ja. Lidt. Vent lige på Prowler og sådan noget. Nu, Miki. Okay. En link. Han er her. Skal vi ikke... Jeg gør det klar. Skal vi golde dem sammen, mand? Ja, op på B, op på B. Flash. Det lader på dig. Ja. Bare fall back. Jet har en eller anden form for sniper. Ja, kan vi ikke bare fall back B her så? Reloading. Ja, så Jo, gør det. men Jet har en eller anden form for sniper. Men jeg synes, det er Ja, vi kan jo bare flashe. Jeg har en smuk om... Men det er underligt, fordi de smukker også dem selv af. Ja, den op, det der, den op. Ja, er det ikke det? Jo. Kan vi smoke? Han stod Paul. lige Skal jeg før. bare kaste på den? No shit! Nice! Nice. Jeg kaster en platform her. Godt. Hey, jeg ulter op mod B-link. Link.
Gutter, jeg er død. Face your fear! Nice. Okay, jeg giver dem for mig her. 30 seconds left. CT. Heaven. One enemy remaining. Nice. Tease. We'll catch them. Nice. Gutter, hvor fuck landte det der fadeøje hen? Deres. Oppe, ja, lige deroppe. Okay, what? Det kan godt være, vi skal spille. Jeg så det fandme ikke, fordi der er tæhult og alting på det. Jeg kunne ikke se shit. Ja, jeg stod lige her foran smoken og holdt, og så bum, så bliver jeg revealet, så ja, så fuck det. Altså. Football, vi vinder det. Deres jet fuckede så hårdt op. Hvis du vil spille op, ved de jo sidder op. Vi skal bare sætte dig op på B. Ja, jeg ramte ham lige med den. Nå, Ja. det har uld igen, så vil vi bare ramme B her hurtigt. Ja, men kan vi ikke bare sætte ham, kan vi ikke sætte ham op med oppen på B? Jo, og så kigger vi midt igen. Bare fade Astra. Fake Astra smoke. Fake lean star, bro. Nice, det er virkelig gode trades med. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. I er blevet til at cutte noget nøjes. Og I skal lægge pres. Vi kan prøve at ramme. Og så Kan vi ikke... Maddie ikke overheat. Vice oil flashet. One enemy Ja. remaining. Ja, jeg skal spille. Stadig faktisk. Og ved det, jeg taber, jeg går med dig, Matti. Spil lige så stille. Han kan godt egentlig skabe, fordi I er to mand, der bare er det ene. Hun er Det er stadig lidt underligt blandt. Faktisk lidt spredt ud. I ved, hvor han er. I ved, hvor han er. jeg har hjælp på hende. Op ad. Måske bare vent på ham. Bare du skal nok få den. Ja. Husk, at jeg plantede backside, boys. Jeg smoker lige across og back. Han gik sådan meget midt-agtigt. Måske. Jeg gør bare. Du kan godt placere dig dernede, Matti. Placer dig dernede. Jeg tror, han har ikke en gun jo. Det giver lidt mening, hvis man tænker over det. Det kan godt være, han gik op bare for termin. Ja, jeg tænker også, han er et eller andet sted for dig, Gian. Fucking godt spillet, Matti. Men altså, du får kildesene. Du baiter måske lidt også. Ja, jeg ventede bare på det fadeøje der. Ja, præcis. Det er fair nok. Du trader jo. Hvis du ikke rammer skolen, så er det Miki, du kan jo. Er det... Vi kigger på det efter. Jeg Er det køber. hurtigt af på mit uld her? Ja, kan vi godt. Ja, det kan jeg godt prøve. Så er sælger, så er vi fast igen. Ja, lad mig kontakt med flash. Ikke lave noget lyd. Ja, vent, kan du købe igen? Ja, jeg holder for at være ærlig bare dårs med min operator. Flash kontakt. Pas på, I ikke kommer ud, hvor den der enkelt placerer. Fordi hvis vi skifter, hvilket vi gør, så har de jo også god tid til at skifte. Ja, de starter mig. Fader art igen. Fyr. Okay, gå der til stjernerne nu, okay? Ja, prøv Ja. at komme hurtigt. Nej. De smukkede middag. Han er G's mod bag, du er lige mod bag. Det der, vi kommer ud, Kom ind her. Jeg powler op mod Link af. Kan du komme ned og dukke Ingen Link lige nu, kommer lige om lidt. Hold art. Okay, Miki, du skal i hvert fald ud. Miki, du skal ud. Fordi så skal du spille sok, hvilket vi ikke skal. Jeg holder flagsen op. Jeg troede, jeg havde det der, gutter. One enemy Nice, han er A-Link. Han er lige droner. Nice, godt shot. Godt Der er flash. en, der holder Mattis... Nej, men jeg skal call det. Jeg skal nok også have callet det. Jeg står ovenpå, så er der en, der caller, jeg holder flowers, og så glemmer jeg lidt at sige, at der er nogen, der skal holde min secret. Men det er også sådan lidt igen med playstyle. det, men han skulle da lide det, det var sådan, Vi er 4, der løber tilbage, hvilket i den her situation er godt nok. Og det er sjovt, han ser, jeg whiffer min operator, så går han stadigvæk efter. Jeg vil vigtigst af alt have Miki tilbage, han er den sidste, der går fra dig, så når vi endelig exiter side, så skal vi finde en bedre safe position. Det er godt, du bliver inde. Kan vi få en fake star her? Vi fighter med, jeg flasher med en link. Jeg piker. 3, 2, 1 nu. Kan du fake? Bring them down. Jeg gik lige ind i stunnet, bro. Ja, det er fint. Jeg har en operator. Hvis jeg pusher op, har jeg en operator. eller en main, jeg hørte der. Det kan godt være, de pusher en main. Ja, please, bare være. De kunne også have pushet op B for at få op den der. Ja, jeg løber lige ned og kigger B. Skyd lige den drone der, gutter. Han har en guardian eller en operator. Jeg tror, de ved, at vi alle sammen er med. Det er vi så bare ikke. Jeg mener, jo. Jeg bliver Det kan være bag boksen. Han var bag pillet, lad os sige. Sap, når du piker ud igen, kunne du godt bare pushe det over, veldig klart. Ja, ved du godt. Okay, what the fuck, en vinkel. Han er ramt på de ankles. Kom out, vi er ikke standard. For at komme ind connector.
Ja, de stråler bare, Ja. Jeg gør det. Du kommer med 30 seconds left. Dug out. Nice. Bare er okay. Link det tæv. Intern. Last player standing. 1 ved 2. Det var One enemy remaining. CC B. Har en Guardian, hælder den op. Oh, what the fuck? Nej, fordi det er så nice tøj, altså, for du har ingen muligheder. Et shot, Det du er så på fint. TH. Ja. Lucky risky shit, han puller der. Ja. Noget en shorty eller sådan noget. Jeg var så klar på at se på min flyvende shot, der var Phantom. Det er også virkelig risky. Hvad nu hvis Zap han var gået secret? Det var bare været 3 kills. Jeg var sådan, Nå, jeg det er også- får jet fucking heldigt, fade fucking heldigt, og så er jeg bange for hvad, om I er ved at dø, og vi skal hjælpe jer, derfor er jeg klar. Vi skal købe en operator igen. Det ved jeg ikke. Kan vi ramme B med Astra ult måske? Nej, ja, så lad Ja, være. sure. Eller hvad? Hvis vi gør det med Astrid, så kan vi godt placere op ja. på en wave Okay, på close bane. Så er der også bombe Jeg så. køber den bare. Kan vi få close Astrid, så vi bare får band, og så i hvert fald kommer et skab ud af sig. Højst Ja, jeg bliver hård. Okay, Kan jeg live. Ja, Jeg jump picker. Jess vil pille lidt. Du er op. Så holder hårdt. Jeg tjekker hårdt. Jeg har penge til det. Gå op, han går. Okay, er I klar? Ja. Bare pand der, der er vejstik. 143 og på Astra. Ja, og der var stadig vejstik. Bare prøv at få fat. For jeg har ikke bombe. Nej, du står i vejen, bro. Jeg glemte det. Jeg putter. Okay, vi kommer tilbage. Astra 1 OP. Tilbage. Jet kunne godt flanke os, by the way, med smoke. Det tjekker jeg så. Du er alene Jeg sammen. kan ikke holde noget for den her smoke. Jeg ved ikke, prøv at få et fucking kill, og jeg kan ikke komme tilbage. Nice. Astra 1 OP. B. Nice. Astra stadig 1 OP. Den er hard. Død. Nice. To ben. Til. Har du stadig sok? Nej, det har jeg ikke nu. Nice. Oh my god. Tag hans op. Tag de op. Tag de hans op. For helvede. Sindssygt, gutter. Hvordan Fuck, en god runde. håndter igennem en smoke? Jeg så det godt, Dian. Jeg har det på recording, bro. Okay, jeg har ult nu. Det er fucking lige meget. Når du har fået det plant der, og du sidder 3 mand main, så kan du lave en 3v5. Det er virkelig på. Skal vi low-key bare ramme en B igen? Altså. Jo, så husk det bare. Er det overhovedet dig, Miki, der smoker her? Nej, det er ikke mig. Det er dumt. Det er fucking dumt af dem jo, fordi når de er 4 mod 2, så skal de jo bare fejre. Stay safe. Det er næsten et smukke vikuer at lave. Okay, så Matti, smoke før du kigger. Ja, Jeg vil bare jump peek før. That's ball on it. Hvad laver han? Bro, god placering, bro. Det er lige der 50 ned og kom med fremad. Ude. Igo, Blandt. har du med. Spil det sammen. Vi gider ikke komme på. Gutter, kan I skyde øje for mig? Jeg holder lige tower lige nu. Åh, fuck. Ja, det er virkelig godt. 4 ved 2. Ej, det er fint. Jeg har stun. Jeg er ikke bange for noget. Prøv at komme op og spille på stop her. Nice shot. Remaining. Nice. God half, gutter. God half. Det var meget bedre attack end i går. Jeg vil gerne have, at vi strammer op på Switching defense, sides. det er der, hvor vi I struggler got your en back. Just, you know. Så bare, Ja, jeg vil godt. Ollie skal lige op. Ja, så low-key, I spiller virkelig godt. Kommunikationen er virkelig nice. Bare blive ved rigtig godt momentum, ikke? Det er bare, jeg vil bare gerne have, at de ikke sådan bliver alt for confident og autopilot op, fordi så kan det godt begynde at tabe, fordi defense er vores værste. Ja. På basic på de fleste maps. Jeg vil Så sige... bare så I ved det. Ja. Okay, gutter, vi fighter A i main her, okay? YouTube, lav planer. Det er bare det. Nu kommer jeg... Smoken her. Jeg kommer til at... Stunnet her, hvis jeg siger noget, og så flash henover. Jeg kommer til at holde B. Fjerde runde har jeg en operator, går af med og holder, okay? Ja.
A-main med op. Så kan vi fight for midt den rundt måske. Kan vi ikke, hvis vi taber den her, så anti-egoen, der skal vi prøve at bet på, hvor de er så placeret chamber A, hvis vi tror, de kommer af. Ja. Jeg synes, vi skal placere chamber A på anti-ego, men lad os bare spille den her først. Vi spiller B retake, så ja, du spiller A. Der er en anden flashlander på Maddie. Nej, lav flash i stedet. Ja, jeg vil godt have, at der er en eller anden, der løber op med mig. En anden løber Du skal op. bare stå på mine penge, og så lægge det, sigte efter en lampe. Det er sådan en unbreakable knife. Ja. Men han skal jo flash for mig først jo. Lidt til venstre. Altså, hallo gutter. Du ser sådan... Here. Jeg har jo brug for popflash først jo. Hvad så er det ved? Ja, okay, Så så du ser sådan der 4-2 bokse, der er sådan lige der, ja. Men Så altså på flash den først. lysende lampe. Nej, ovenover. Mikael, er du klar med Den er start? op på den der... der. Ja. Så du skal lukke flash først. Der er normal. Hallo, Mi kan kun stun, hvis jeg caller det, okay? Eller sådan, hvis der er folk, så skal du stun. Få nogle skud af, Jeg skal nok call. tilbage, hvis de bliver tilbage. Der er folk, der. Eller hvor... Okay. Nej, jeg tager fake smoke. Ej, jeg har glemt boss. Teo er droner med. Teo er nede af art lige nu. Der er to med. De løber ned af art. I'm out of astral stars. De er noget her. Okay, jeg bliver. Jeg venter lige 4 sekunder. Ja, men... Spike planted. Nice. Nej, jeg skal spille. Der Skal er det en 4? copy. I får start. Der er også en close her. Der kommer art. Copy. Last player standing. Ja, det er Lamp. det er ud for langt. Se. Siger der copy. Ja, jeg glemte det helt. Jeg kan ikke det der push. Det kan godt være, at vi skal prioritere at have KO flash i stedet. Og så Vicky, du skal bare have et stun klar her. Matty var plan. Er det ikke fake smoke stun? Nej. Altid smoke, og så stun, hvis der var nogen. Jeg tænker, Jet han placerede sig meget deromkring, hvor jeg tænkte, at du skulle være i lang tid, så det går meget nice. Men det er okay, min. Kan vi ikke... Jo, bare sæt chain på B. Jeg kommer med hen B. Need a drop. Bare for kast. Jeg flasher ikke, så jeg kaster boks. For kast på det, så prøver vi at stack op. Ja, jeg vil det. En ting med mig. Nice shot, mate. Sig, hvis du skal... Drone her. Droner med. Måske sætte stjerner til op nu. Ja, det har jeg ikke brug for. Nå, der var et til. Nej, nu har jeg brug for. Jeg jump-kigger det lige ellers. Safe. Altså, Taho med. Fate kommer her nu. Jet inside. Teo løb tilbage. Nej, Teo løb ikke tilbage. Teo om bare tæt på. Kommer for dig, Miki. Spike. Fighter, man kan ikke komme. Jeg bliver nælet. Det er ikke godt fedt kontrol. Men der er ikke en hjørne der. Ja. Last player Okay, standing. jeg rammer ikke en skid. 6 gange body. Nice, Taho var midt til os. Flash. Jeg finder ikke one shot. Flag it. Hvordan stunder det der? Nice start shot igen. Nå, det var, jeg jump-kiggede der, så... Det blev den der ting, altså. Jeg kunne ikke se ham stå der. Det er så godt et first shot. Skal man ikke bare næste gang, hvis du virkelig tror, der er nogen... Måske jeg bare skal lave mit clock tower horn, før du kigger, ellers så bare lade være med Jeg prøvede bare at jump-kigge det der, så ingen var der, så prøvede jeg at få en bedre angle. Ja, det er fint. Så... Jeg prøver at spille i samme positioner igen. Hvis du går mod B, så hjælper jeg Mikkel på B-link, hvis du kommer Der er på Rose. Fight af. Ja. Vil I fight af? Det er lidt sent nu med det. Okay. Nå, men jeg har lige sagt, at jeg går B. Nogle steps for mig. Ikke noget her. Ja, jeg rotater bare, kan du blive? Kurset, nice. Jeg fanger ham der hver gang. Du kan godt bare være en lykke Teo med, Teo droner med igen. mod Art af. Hvis du kommer, jeg kommer op på dig, Art. Matt. Den er noget art der. Jeg poller her, Matt. Lad os bare Fade main. peek på mig, Jeg peek er på mig. snart Teo med. De rammer B, eller A med. Jeg poller. Hey, okay. Ja. Hey, jeg rotater. Bring them down. Det er bare for at holde os op. Er de pushet upside? Så Kan du ikke smoke Art? Nej, de er ikke endnu. Jeg har ikke noget, jeg har godt smoke art. De ved godt, jeg Okay. Bare ikke kigge meget så. jeg falder tilbage her. De closer venstre.
Ja, I blander. Night night. Spike planted. Han kunne godt være med. Remaining. Jeg tror, han har det. Ja, han var sidst set midt. Sidst set midt. Ja, det fuser bare her. Flawless. PT. God runde, gutter. Godt spillet, gutter. Ja, vi tager timeout. Ja, det er bare PT. Nej, ikke. Ja, bare PT. Hvorfor vil vi timeout? Bare Ja, de det er siger bare PT. PT. Bare snak om tingene. Altså. Så når de siger PT, når jeg har mute på dem, altså. Vi har lige hele dagen i går kaldt PT en tech-pose. Altså, den der Vice har ikke shit på mig indtil videre, der er jo. Ja, det er nice, det der, Dian, du laver. Kan vi fight for A den her runde? Jeg kommer af. Ja. Skal jeg flash først, så? Ja. Er det bare kassen lige over? Smoke og stun, og så er det fint. Jeg lader kassen her. Ja. Og Miki, du er klar på smoke, og så stun, hvis der var nogen. Wise er sindssygt klar på mig, Dian. Og så spille Ja, meget det er derfor, jeg spiller her. Jeg spiller her nu. Men du skal gerne spille lidt retake. Ej, prøv. Jeg kan godt blive min TP længere her. Ja, jeg kan læse min... lidt retake nok. Hallo, sidder bare og kysser den her væg, og så skal jeg nok blande der. Ikke. Jeg blæser TP'en der, og så spiller den her. Det er fint, vi er klar. Ja, kys væggen, og så flashen. Bare kald det. Jeg venter sidst start. Kan det bare lade være med at scanne? Ja, Zap, du løber med op og får orben, okay? Så jeg lader sgu da bare være med at scanne. Vi kontakter det bare på flashen. Ja. Det Det gør kan jeg også. Jeg kan også bare scanne efter, hvis det er. Men hvad er det for noget? De skyder et Fatehorn heroppe, så den prøver jeg at skyde. Ja. De har penge til at operate, hvis de nu gerne vil det. Men ellers, hvis du hører Fatehorn komme, så betyder det bare, at vi skal have flashen af hurtigere, inden vi bliver skældet. Ja. Men jeg siger bare lige, deres Vice er virkelig sniper elsker. Og så skal siden jeg er tilbage, og så skal jeg nok skyde. Vi vil helst bare gerne lave inden vi skal skyde scannet. Godt, deres Vice kunne sagtens spille op her, så var jeg lige klar på det. Ja, de er en for Fade ult. Ja, what the fuck, hvorfor har Fade 8000 crits? Fordi han har fandme også bare siddet og savet hele. Man spillede bonus, hvor han havde en ghost måske. Jamen, det var, jeg dræbte Vice først, altså i vores eco. Han havde en outlaw, Fade tog den op. Og så spillede han den efter. Vi skifter op, kontakt med flashen. Og hvis det er B, så skal I bare... Mit shatter! Let's go. Mit shatter bugged! Nej! Min... Vent, kan jeg nu? Mit shatter bugged, jeg kan ikke placere stjerner. Jeg kan ikke... Fint, boys. Kom op og få orb. Okay, Theo droner mig. De pusher Ja, B. de rammer. Jeg tager A min. Nice. Imponerende, Miki. Op B. Ret her, Miki, jeg kommer på dig. Jeg løber igennem spawn her. Jeg skal power op dårligt nu. Kan du ikke bare tage tilbage? Jeg kan ikke placere stjerner. Ja, væggen er. Kan du smoke main? Kommer de B, gutter? Det kan jeg ikke. Ja, det kommer B. Jeg flasher på over gutter. Flasher? Nå, han var der. Nice, bare rolig, seize. One enemy remaining. Nej, Nice. Jo, den postmatch han buggede mig. Jeg kunne ikke placere stjerner. Jeg spørger så godt, jeg kunne ikke placere stjerner. Det ved jeg ikke. Jeg kunne placere de andre stjerner. Jeg har ikke... Må jeg spille af? Kan du nu? Ja. Ja, nu kan jeg brænde med Sæt ham af. Så løber vi op, Jan. Så skal du ikke med. Skal jeg ikke af? Nej, Matt skal ikke med. Du er allerede på vej B, så det er fint. Læser min tripper bare. Ja, så spiller jeg på den. Jeg gør det. Jeg spiller... Kan du tjekke lidt main? Jeg spiller B-link med Miki. Jeg kaster bare min kniv, så stop. I am with you. Ja, vent. Det var CP der, det er risk. Jeg spiller bare Get her. out of my way. Theo midt. Jet midt. Bag dig, Miki. På ult. Jeg kan scanne ud. Hvor gør det. Hallo, kan vi bare spille retake? Nice. Det gør vi. Okay, jo, to midt. Dårlige penge, Miki. Kom længere tilbage. Ja, de har virkelig lort penge. Vice har ramt pisse meget med. Kan du komme ned midt button? Nej, Zap. Kom her, Fuck. De prøver sikkert der. Jeg flasher for os. Jeg var ikke videre om det om at... Og kiggede bare på os, Måns. De rammer jo B, gør det ikke det? Jo, det gør det. Det er uheldigt, så jeg kunne ikke tale. Jeg vil gerne have haft dig herude og så holde med os. Spike planted. Jeg er ligeglad med penge, jeg køber min øl.
Last player standing. 80. Så jeg synes, vi skal bare ikke fight den der tilbage. Ja, ikke Ja, det. men hvis jeg kan finde ud af at kalde dig ud i stream, og Miki han lader være med at løbe ud, så kan vi bagefter komme tilbage med flash. Jeg var gået ind i fight. Ja, det er fint. Let's go. Jeg spiller A igen. Men hvis jeg kunne så snakket og fået stoppet, så... Så går jeg B med sap. Jeg går B med sap. Ej, jo, kan du så købe mig med? Ja. Vil du peek på samme måde? Hvad? Nej, jeg vil bare fucking position mig med en sniper, bro. Jeg kommer fandme ikke. Jeg sætter mig bare heroppe, okay så. Så bare hygger. Jeg sidder her og gemmer mig. Miki størst? Okay. Åh ja. Noget B? Nej, undskyld. Jeg er lige så hoppet. Bare vent. Ikke smoke, ikke smoke. Nice. Nice, spillet. Bare smoke nu. Face your fear! Jeg er gået ud. Bare KO retake her. Bare vent lidt, Jacob. Ja, Miki. Fed på mig, batter. Spike planted. Fed sidder op mod A-link. Åh ja, venstre. Skarp. Han har også art. Last art. Jamen, han Nice. Den rest er Okay, men det skulle ikke reste ham. Bare Begge arts. Der var ikke nogen op, vel? My ult's ready. Nej, det var med Was that important? Okay, hold det under. Tak for Don't think it's eh? Godt spillet. ikke klar. Hallo, på X, der smoker de her. Hvor er det, de ikke smoker henne? Er det art, eller hvad? Wow. Det er fordi, de to art. Det er de to art, det der. Nå, okay. Jeg var også virkelig forvirret. Jeg kommer til at gå op til piller. Kan du så lave sådan en flash til mig, når jeg siger det? Jeg kan lige knive mig først. Kan du eje med bare ej? Vi kan godt prøve at lave et swing deroppe fra med en KO flash. Fade A. Nice. Jeg flasher bare over piller. Du gør det bare. Flasher nu. Han er late. Tag over bag med en. Han kan godt bare gå ud. Nej, han er ikke. Nu kan jeg godt. Ja, de tager over. Jeg prøver bare at peek, okay? Get over fade A. Smoke A. Han går tilbage så, han går tilbage. Jeg er rotate, okay? Gå op, Heaven. Loki kunne godt være en fake. Prøv at stære, ikke? Det tager vi godt, Heaven. Jeg fake smoker lige, og så spiller jeg det i en anden position. Miki, kan du sætte en stjerne på A? Det gør jeg. Det er en lort stjerne, der er for Jeg mig. holder ikke noget, Ja, jeg sidder bare og gemmer mig. Det er også helt fint, jeg prøver også at gemme mig på en måde. Jeg har da ærligt knive om 5 nu. Jamen jeg har da ærligt som, de kommer til at ramme os med det der Astro lige om lidt, og det der TH-ult. Ja, noget B, noget B. Ja, de kommer B. You are divided! Ja, der kom det. Vil vi fight sådan, kunne Vi kan, de Jeg kan kommer bare. Ja, jeg blev. Jeg kunne ikke komme ud. Bare chill. Jeg flasher ud. Har vi et eller andet, vi kan komme ud med? Jeg kan faule hen. Jeg er vejsprung. Kan vi vente lidt? Og jeg døde 129. Planted. Nice. Flashbang. Jet kan Jeg ikke. tror, han er closely her. Concealment! Bring them down. Ja, det Jet kunne godt være spawnen lige nu. Jeg har ikke en spawnen. Fight hall. Er det sidste? Nice. Jet kan være alle steder. Last player standing. Den se. På Jet, når han kom med spawn. Ja, han tog en lang vej. Fået Jet og fucking. Ja, han kom op på mig i midt. Jeg er ikke gået tilbage til A, bro. Det går fucking Ja. noget vagt. Jeg tror, Fight det A. vi skal gøre der, det er, at jeg skal weeklier af med min horn lidt tidligere, fordi at så kan mig eller Matte med de insta game gå til B. Men bro, hvem ulter også det her som TH? Altså ult hall eller backside? Ja, kan du flash herop? Yes. Lav top play igen. Bare kom til. Jeg laver en late trip her. Steps, flash. Scan. Fall back. Til, vi har fået en midt, gutter. Vi har fået en midt. Advantage. Pas på art.
Prøv at komme tilbage, så holder vi sammen. Miki, kan du smukke af main måske? Nej, om 10 Vi skal da lige passe på art, vi skal passe på art. Jeg skal ikke have jeg var Bring them down. Jeg løber connector. Han er streng min. Han går mod B. Jeg tager den der gun der med. Ja, jeg løber B så. Ja, de går mod... Ja, steps. Jeg tror, de går B her godt. De kunne godt have haft en timing allerede, hvad der er i, du. Så var det ikke klar. Ja, B. Jeg fjerner bag. Men, nej. Spike down B. Det var altså... Default planter. En hold, back hold. Bring them down. One suppressed. 30 seconds left. Flashbang. Nice. Nice. Enemy Nej, remaining. hold. Den er ikke plantet, gutter. 18 sekunder. Har ramt ham 40. Nice! Godt spillet! Fuck, et godt half-by, gutter. Maddie bare Ja. der gemt dig, bro. Vi behøver ikke at peek. Is the final Ja, men jeg skulle nok have tokket lidt mere der. Du kunne bare stå bag den der boks der, og jeg stod også her. Ja, så kunne jeg jo bare peeket lige efter du har peeket og dræbt ham, så peeker jeg også bare. Ja, lige præcis. Så ville de være meget mere fokuseret på mig. Gutter, jeg opdrafter heroppe, okay? here. Den ud. Yes. Den er main. Ja, Bare lad være med at lave kniven, lad være med at lave kniven. Så. Et der. Nå, ja, okay. Faktisk godt på det. Ja, okay. Wow. Der er 3, der stod og kiggede på mig i forvejen. You're there. Slå den ned, godt. Den der. Nå, okay, han spørger mig. Var de klar på det? Spike planted. Take hold. Jeg follow deep, eller hvad? En af... Nice, default. Jeg gjorde den også. 80 flowers. 80 på fedt. Obscuring vision. I er ude. Er du klar? 3, 2, 1. Last player standing. Ja, I skulle bare se det her godt. Var de klar på det der, mand? Ja, de stod bare 3 mennesker og kiggede på mig. Jeg lignede det i hvert fald. Fuck. Lucky. Ja, det er måske lige blevet et ret lortespil. Ja. Oh. Jeg er lort pæk, hvis jeg gjorde det hver gang. Okay, ja. Der kan jeg ikke sige. Det er godt fanget. Det er også ret ass lige nu. Det er måske godt at prøve senere i runden. Men i starten måske lidt predictable. Ja, det Keep up. Og især når de lige hører knives out, eller hvad fuck det Ja. Det er ikke i nærheden af korrekt. Ja, det er most likely en shot. Hey, luk, kan vi gå shot? Jeg har vundet smuk. Og ja. Så piker han top midt. Kom med og pig med mig. Ej jo, han er klar Top på midt. det. Your mirror. Jet på B. Bare to. Fald tilbage. Jeg er blevet til. I mean, nej, han er bare midt. Han er B i top. De fagler art. Et prøller art. Jeg tager smoken væk. Jeg er faldet tilbage. Jeg har forladt B-link. Jeg går ned til CT. Kan du gøre noget secret? Det gør jeg. Jet bliver lang. Jeg sidder her. Jeg rotater. Ja. Jeg tror, de kommer. Nice. DH. 3 gutter. Vi kan komme. Fragment. Last player standing. Spike planted. Bunny jump for Så life. bare smelte op. Fin IK. Kan vi... Okay, hør. Fight for B, fordi I får mindst en. Der er altid Race en, to the der spike site. Fight for B. Ja, fight for B. Okay, så Astra Smoke her. Knife på væggen. Og så Fade. Ja.
Fade horn der. Så vi laver ikke noget lyd, for vi er sikre på, at de har lavet en Astra-smoke og kommet over på den anden side. Du skal bare lige være klar med en smoke til mig på... Jeg vil gerne op og have orb her, jeg har 2 på. Vi kan eventuelt sætte en star her lidt ind i rundt, når vi kommer op af, fordi så kan vi ikke... Ja. Suppressing. Noget af... Det var en... Det er faktisk... Corona Gamart. Corona Gamart, de laver en A-split, det er en A-split. Ja, det er faktisk, der var han lukker bare. Han kommer nok lidt midt. Jeg ramte din trap. De har ikke... Fade har no use of blood, Altså, vi kan godt bare spille en retake. Ja, jeg smukker. Spil en retake. De har art. Nice, kan du chill? Bump med droppet. Det kan jeg ikke mere. Jeg er køkken. Jeg kommer med dig så. Spike planted. Dræb. Han er art. Okay, jeg smukker det af, så. Smukker af nu. De går walk in på. Jeg får halv. One enemy remaining. Der brænder der helt på. Nice! Kom nu! Jeg vil tage godt skyde. Væk. Jeg kan skyde herfra. Sidste. Sprays og så fuck I hate to say it, but Nå, jeg har ult. probably Jeg ved best ikke, to hvordan play jeg as a team. kan manage og So, holde... Bro, han... plan. Prowler, Caesar... Nej, Prowler, Caesar, Kan du revealer alting, sælge og jeg noget? ikke. Okay, tak. Og jeg er ikke død. Hør. Perfekt, at du bare hurtigt når efter jeg ulter, Matt. Du kommer bare ud og catcher i med det samme, imens den anden planter. Det er fucking nice. Det er virkelig god fasthold, det der. Det er vigtigt, at du kommer tilbage der. Det er virkelig nice stykke der. Hvis du sigter, op det der, og bare hopkaster, kan du lige gøre det? Hvad, flash? Ja. Midt. Så ingenting af. Op og tilbage. Meget doors. I hvert fald skab dog for dig. Nå, de bliver. Fuck, jeg... De er så to her. Der er en, der løb tilbage. En close heroppe stadig. Oh my god. Han sidder bare knife for sub, bro. Last player standing. Okay, det var de klar på. Gutter, skal jeg bare sige ja til deres scrim nu? Ja. Jeg synes, det var meget godt game. Ja, især når vi er virkelig ass på Pearl. Ja, så jeg synes, det var... De fightede i det mindste tilbage, altså. Og vi blev ikke fuldstændig ødelagt. Altså, jeg synes, at det der switch mellem mig og sub der gik meget fint. Ja, det gik meget godt, det gik meget godt. Meget bedre. Jeg er også mere comfortable på chamber. Jeg gutter. måske en lidt bedre igen. Hvordan er de vores econs på minus 115? Okay, det er lidt... Det er fordi, de satte max money til sidst på runden. Ja. Det forklarer også,